Morten Smedegaard. 7-2 over Rungsted. Første umiddelbare kommentar. Altså, det er dejligt at vinde på hjemmebane, og vinde stort, det gør det jo bedre, så spændt tak. Men alligevel så skulle Rungsted til at føre med 2-1 godt i anden periode. Hvad skete der lige derfor? Jamen altså, vi kommer ud dårligt i anden periode, og det straffer de, altså. Rungsted har nogle dygtige spillere, som kan score nogle mål, så lad os bare være vågen. Men vi arbejder os ind igen og viser, at vi er det bedre hold. Og der var jo aldrig tvivl om, hvem der ville vinde i aften. Ej, ikke da vi kom i gang. Lige nu kæmper vi om tredjepladsen sammen med Aalborg og Esbjerg. Hvordan ser du den mulighed for, at vi kan få tredjeplads? Jamen, jeg synes, vi har rigtig gode chancer. Altså, vi er et godt hold, og når vi vinder kampe som i dag, altså, så ser mulighederne som rigtig gode for os. Altså, vi skal vinde kampene som i dag, og vi har et godt program her til sidst, så vi har gode chancer. Og her i weekenden, der gælder det så Esbjerg ude og Herning ude. To svære kampe. Hvordan får vi 6 point ud af det? Vi går ned og spiller vores spil. Nu har vi ikke været i Esbjerg den her sæson, så det bliver spændende at komme derned. Sjovt at spille derned. Og Herning, det bliver jo en rigtig vigtig kamp, i og med det er dem, der ligger foran os. Tryk på sejr, mange tak.